I den kommende time sætter vi her på Frederikshavn Lokalradio fokus på tre iværksættere, der er med til at sørge for, at der rent faktisk sker en hel masse i den nordlige del af Vendsyssel. Det er vores udsendte medarbejder Susanne Linds Donville, der i slutningen af januar 2020 mødte disse tre, lad os kalde dem meget energiske vendelboere. De har været med til opstart af Havnefest i Aalbæk, har overtaget Tværsted Marked, laver rockkoncert i Hulsig og Jørring og stand-up show i Aalbæk med meget mere. Jeg hedder Susanne Linds Donville, og i dag vil jeg introducere jer til tre iværksættere. Tre unge iværksættere, som simpelthen har så meget gang i den, at jeg er lige ved at blive helt stakåndet bare ved at høre på det. Men det skal de selv have lov at fortælle om her lige om et øjeblik. Og der taler jeg nemlig med Dennis Larsen, Jesper Nielsen og Daniel Strauss Christensen. Det er sådan set det ganske start med at sige, at jeg har møde her med tre unge herrer på byens nye indsted, Café Mønne, her i Frederikshavn. Og kunne I ikke være så søde, og de introducerer jer selv. Dig først. Jeg hedder Jesper, bestandsforskning fra Ølbæk, og viser, hvad de skal af. Det er Krøns. Så har jeg et firma, der siger, hvor vi laver lidt renovering. Jeg prøver at starte lidt eventfirma op også. Eventfirma? Ja. Det skal vi høre lidt mere om senere. Ja. Og hvem er det så dig, der gerne vil? Jeg hedder Daniel. Jeg har hoppen i Aalbæk, og den har jeg haft siden 13. Så ja, det er det, jeg primært laver. Poppen i Aalbæk? Hedder den det? Den hedder Sunrise Pop. Okay, ja. Og dig? Jeg hedder Dennis, og til sammen så driver vi firmaet Nordisk Event, som laver alt muligt inden for, hvad folk godt kunne tænke sig. Så. Og det skal vi så ligesom høre lidt om, hvad det er, folk godt kunne tænke sig, og hvad er I, så gør vi det. Jamen altså, events, altså det er noget, I alle sammen åbenbart er involveret i. I hvilken sammenhæng? Prøv lige at fortælle det. Noget med et marked, og noget med en havnefest? Og ja. Det startede sidste år, hvor at Daniel og jeg, vi efter tre år, endelig tog os sammen til at komme i gang med at lave en havnefest ude i Aalbæk. Og det har vi egentlig snakket om i en tre års tid, at vi skulle have lavet, men der skete ikke så meget. Og den ene dag, så siger jeg til Daniel, at nu har jeg booket det første band. Og så måtte vi jo tage den derfra. Velkommen til. Det var det første band. Ja, som sagt, vi har jo snakket om det i tre år, og så lige pludselig siger Dennis, nå, skal vi til at i gang med det her? Og så gik der ikke andet end tre måneder, så havde han stillet hjemmeside og alting op, og så var det hele næsten allerede sat på plads. Så var det bare at vente til, at det blev sommer. Men det er Aalbæk Havnefest. Ja. Og der har ikke været en havnefest i Aalbæk før. Jo. Nå. Det kan Jesper huske, han er jo den ældste af os, så han kan huske. Jeg har været med til havnefesten for 20 år siden. Okay. Der var det idrætsforeningen, der ligesom lavede det. Ja. Og så gik det lidt i sig selv, eller? Der blev jo selv lige lidt overskud til sidst, kontakt, skal du have. Så der var sgu ikke belæg for at fortsætte. Nej. Der var måske 5.000 overskud i sidste år. Det var jo ikke godt. Men hvad så med disse ting, skal jeg ikke bare få noget, en hel masse ud af det, eller hvad sker der? Ja, men jeg tror lidt, at nu Dennis, han har kørt Keinstein ud på Hotel Skagen Strand, så tror jeg lidt, han har fået lidt blod på tanden med det, og så synes han gerne, at han vil prøve noget mere, tror jeg. Der var for langt imellem arrangementerne, det var kun et om året, så som Daniel siger, at efter en tre måneders tid, så havde vi jo booket, havde vi ni bands, tror jeg, vi havde booket ud til havnefesten. Jeg har meget med, at jeg vil gerne lave gratis arrangementer, altså gratis adgang til alt, hvad vi laver, så vidt muligt. Og så prøvede vi at lave det, og se, hvordan det gik, og fik en opbakning fra en lokal forening, og så prøvede vi at lave det i uge 28 sidste år, og det gik sådan set fint. Der var omkring 17.000 besøgende, så det var. Jeg kan i hvert fald huske, nogle af de gamle fiskere, de sagde til mig om fredagen. Allerede nu har der været flere mennesker til havnefesten, end der nogensinde har været før. Så det var et godt tegn. Så. Hvad er det så for noget musik, I har? Skal vi ikke tage det, der er i år? Se, hvad der er. Ja, hvad er der i år, for eksempel? Kan du huske dem? Jeg kan huske nogen af dem i hvert fald. Så kan du starte, så kan jeg nævne. Vi prøver med sådan et trækplads, der løster gasværk.
Det er sådan lidt tjentræner op i nogle jyske lille i hvert fald. Det kan måske trække lidt turister til os fra derovre, som også godt kan lide. Så har vi Tom Donovan, kommer også, som også er populær i Norge i hvert fald. Sverige også. Der var der sidste år også, trak godt med mennesker til. Ja. Og Mads Toghøj. Så bruger vi også nogle lokale bands og solister og så videre. Altså Dennis her fra Frederikshavn er og sådan lidt forskelligt. Så jo, vi prøver at ramme bredt. Sådan at, og hvornår er det, det skal foregå? Det er torsdag til søndag i 28. Spændende. Hvor meget er du involveret i det her? Jamen, jeg vil med i det, ligesom jeg. Okay. I tre er altså fuldt langt med og der kommer fest. Der er jo en mand, der laver alt det. Det har vi ikke ret meget med at gøre. Det er ham, der er bedst til det, han laver det. Ja. Så hjælper vi med at sætte til at rektere og passe det ned. Snakker løbende om, hvad der skal ske. Ja. Eller bare ned. Ja. Men jeg skal lige høre dig, fordi nu siger du, at du vil gerne have dig fri adgang, altså gratis adgang, og det er sådan, det kører. Ja, vi har jo et krammermarked også. Og der betaler man et lille beløb for at komme hen og sælge sine ting. Og der er 30 pladser, og de plejer at være væk, eller var i hvert fald sidste år. Så det er jo det, vi har en lille indtægt på. Og så har vi jo madboder, der kommer. Der får vi også lidt ind af, hvad de sælger for. Og så har vi Lejland og Pusli, Hoppeborger, Klatretårn og sådan nogle ting og sager også. Der kommer også lidt, og så har vi selvfølgelig hovedindtægten, som er drikkevarende. Så det er sådan, det er sådan. Hvem er det så, der kommer? Er det turisterne, eller er det også lokale? Det er en stor, mest lokale, men der er også rigtig, rigtig mange turister, men det er der jo altid om sommeren i Aalbæk. Så det er en stor del også. Men lystbådehavnen dernede, den var fyldt op sidste år. Så der var ikke flere pladser. Allerede fra onsdagen, inden vi startede, der var der sådan set ved at være fyldt rimelig godt op fra Norge og Sverige. Så det var fint. Ja, lige efter at vi var færdige, så fik havnen også forespørgsel på, om der blev havnefest igen år efter. Fordi så ville vi gerne booke en plads allerede der. Ej, så fedt. Det er jo da super. Ja, det må man sige. Jeg er lidt spændt på, om det var nyhedens interesse, eller... Eller vi kommer den godt i gang, så der kommer endnu flere. Det er vi lidt spændt på, ikke? Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Men man kan forestille sig, at det er ikke kun nyhedens interesse, fordi der er behov for det måske. Ja, det håber vi. Folk elsker en god fest. Ikke? Ja, jo, det gør de. Og der er jo sådan bare med dem. Ja. Festivalerne rundt omkring, trods alt. Ikke? Altså, der er jo heller ikke så mange heroppe i Nordjylland i det hele taget. Altså sådan op på, når vi kommer Frederikshavn og længere op, jamen, der er jo ikke så mange ting at sige. Hverken på den ene eller den anden side af... Af kysten, har I nogensinde planer, noget, der skal ske, noget nyt, der skal foregå? Ja, hele tiden. Der er ikke andet. Nej, det er helt tiden. Det er dårligt, man kan følge med. Ja. Der er noget i gang hele tiden. Det er simpelthen en god ting. Jeg tog her den anden dag og skrev en brainstorm, bare kaste nogle idéer ind og skrive, og jeg tror, vi er inde på, det er ikke 35-40 ting og sager, vi godt kunne tænke os at lave. Så det er jo lige med at finde tid til det. Ja. Der er meget papirarbejde i det. Så. Har I så tænkt på at trække andre mennesker ind til at hjælpe sig, der må være til at have nogle hjælper? Altså, vi bruger jo foreninger til alle vores arrangementer. Så de, for eksempel Tværste Marked, som vi også har lige fået lov at lave, har vi Bjerglave i Tværste, der kommer og ringede her i dag faktisk, og fortalte, at de gerne vil hjælpe med barne og så videre. Sætte op også, kommer de og hjælper med. Du siger, at I har fået lov til at få Tværsted Marked. Hvordan skal det forstås? Men det skal forstås sådan, at for et par måneders tid siden, der var der jo en pressemeddelelse af Tværsted Marked lukket. Ja. Og så ringer jeg til Jesper og siger, ej, jeg tror faktisk, jeg fortalte dig, at det har vi fået. Jeg tror ikke, jeg spurgt for. Hvad skal du lave i 29? Ja. Det ved jeg sgu ikke. Nej. Så der har vi fået lov at så køre det videre i samarbejde med Tværsted Turister på Aarhus. Så ja, så nu prøver vi. Det går bare i gang. Ja, han kom ind og besøgte mig på Bobben, så siger han, at jeg tror sgu, at vi har fået Tværsted Marked også.
Okay. Ja. Så. Ja, vi har heller ikke andet at lave. Nej, så det er to weekender i træk. Så det bliver lidt hårdt, men. Men spændende. Ja, det er sjovt. Ja. Hvordan har I valgt ikke kommet i gang med sådan noget? Altså, så hvad, du har en forretning. Du har en virksomhed, har du også det? Kun det her. Ja, det var også rigtigt. Ja. Men det startede jo nok lidt, som Daniel var inde på før, at ude på Hotel Skagen Strand har de en årlig koncert. Og det er min mor, der har det. Og der har jeg altid, de sidste tre eller fire år, der har jeg sat det op og sat det i gang og stået for alt det. Og så kom havnefesten, og det er ikke nogen hemmelighed, vi sov noget, der ligner et par 20 timer på de der 6-7 dage til havnefesten. Og man var træt, og Jesper han ringer så et par dage efter. Jeg skyndte mig at køre på ferie bagefter. Jeg trængte til at slappe af. Så ringer Jesper til mig, og så siger han, nu er vi jo kommet ovenpå igen. Nu mangler der ligesom et eller andet at lave. Så måtte vi jo se, hvad vi så kunne lave. Ja. Og hvad var så det, du havde i? Jeg havde ikke noget specielt. Nej. Så blev det jo tværs til markedet. Ja. Det var jeg jo så også gjort lidt om tværs til markedet og så videre, og det gik ikke til sidst. Men det kunne måske også have noget at gøre med, at der manglede måske lidt nytænkning og ting og sager, eller hvad, ved jeg, men har I det? Det håber vi på. Ja. Det håber. Det har jo været en fast tradition, at det Tivoli altid har været der, for eksempel. Men som mange ved, så er det også dyrt at komme ind i sådan en Tivoli. Man kommer ikke langt fra en 100-kronerseddel i radiobiler, eller hvad nu der er. Så det har vi faktisk fjernet. Og så har vi lavet sådan et hoppe-lejeland, altså med store hoppeborger, rutsjebaner, trampoliner, klatrevæg, alt muligt mærkeligt. Og så betaler man et fast beløb for det. Og så er der fri adgang hele dagen. Jeg tror ikke, beløbet det overstiger, hvad man kan nå at bruge en halv times tid på radiobilerne. Så. Det er jo så fedt. Men det er jo så til børnene. Ja. Hvad er der så til de voksne? Der har vi jo så et musikprogram, vi har, synes vi selv, opdaterer lidt i forhold til, hvad det har været tidligere. Og det er jo igen, at ja, vi har også taget Øster Gasværk med dertil. Okay. Jo, der kommer lidt, men det bliver opdateret her løbende inde på hjemmesiden og så videre. Men og der bliver jo så selvfølgelig også madbordet og ting og sager. Der er mange andre ting, som lige skal foregå. Ja, der er krammermarked. Der er, som det plejer at være. Vi har flyttet lidt rundt på markedspladsen for at prøve at lave det nyt, anderledes og så videre. Så der er 120 stadig pladser dernede. Så er ej, de bliver sat til salg på i morgen, overmorgen. Men der er en del forespørgseler allerede. Og får lov at stå, hvor de plejer, så hvis de kan det. Men jeg kan da huske, at nu det startede, det var mange år siden. Men jeg har da været på første marked, det var stort. 30.000 mennesker, tror jeg, de har beskrevet, at der har været der. Men det var jo også mange år siden, han har sagt, altså det er jo, er det en 3 års tid, 2-3 år siden, at de fjernede det lille øltelt, kan man vel kalde det. Så der var ikke sådan decideret et musiktelt, øltelt mere. Der var ikke salg i det, mente de. Så nu åbner vi øltelt op om dagen også, sådan at man kan jo ikke garantere sig for værre. Så det er jo. Er det jo meget nok, at du kom indenfor? Ja, det er det. Hvad har I så ellers af vilde planer på det her? Der må være. Vi har jo lavet en lille sats, som vi snakker om før, at det startede med en koncert ude i Husi. Det har sådan set fungeret fint derude, og så har vi taget chancen, og nu prøver vi at flytte det til Jørgen også. Så det kommer her. Det er Keinstein-koncert. Hvad? En Keinstein-koncert. Det er et band nede fra Esbjerg, der hedder Keinstein. Ja, meget specielt. Men det er noget, man virkelig fester til, skal jeg ikke sige sådan. Altså, det er med dans på bordene, og det er sådan noget. Ja, det hedder Rock'n Dance. Det er sådan en dansk top, ja. Og så kan de spille den knaldrøde gumbe, eller synge den knaldrøde gumbe, og så spille AC/DC Thunderstruck til den. Så det er sådan et specielt koncept. Og der har vi så, der er vi tre bands på den. Skaldet Kok kommer med hans band Midnight Blues, og
et andet band, Sunset Strip, som er noget 80'er musik, og så Keinstein, der slutter af. Og hvornår er det så? 18. april. Ja, der er ikke lang tid til. Så det er det næste større projekt, vi har. Men det er jo indendørs. Ja. Altså, det kan jo slet ikke regne med, hvad det er på et tidspunkt. Nej, lige præcis. Så. Er det noget, der har vist sig at være populært noget i forbindelse med at kunne trække mange mennesker til? Nu er det jo mig, der står sådan for markedsføringsdelen, og der er ikke gjort noget ud af markedsføringen endnu. Vi har bare lige delt det på Facebook et par gange, og der er solgt 200 billetter. Så det er fint, uden at gøre noget. Så nu kommer det snart i avisen og radioen og så videre. Så må vi jo se, hvordan der forledes. Men vi synes, det er en fornuftig start at lægge ud med, uden at gøre noget. Så. I Hulse er det i hvert fald blevet meget populært. Ja. Der er udsolgt på 29 dage. Og hvad er udsolgt? Det er 600 billetter. Okay. I Hulsi, hvor der bor 162. Ja. Så det er okay. Ja. Det er okay, ja. Ja. Så nej, det er... Men nu skal jeg så lige høre, fordi... Hvad er du siger? Du har din egen virksomhed. Ja. Som er noget med rengøring og... Alt muligt sommerhusservice. Okay, sommerhusservice. Ja. Hvordan får man tid til alt det andet her, når man også har en sommerhusservice? Det kan godt sommerhusservice være lidt svært. Så kan man have nogle gode ansatte, kan man sige. Tak. Der skal meget til for stress, så det skal nok gå. Det skal gå. Ja, det er sådan. Ja. Det skal nok gå. Det har det gjort indtil nu, så det skal jeg nok også blive ved. Men det er jo fint, ikke? Altså, du har et, hvad kan man sige, lidt mere traditionelt virksomhed, og så har du det måske ikke lavet med det her sjove, som jo selvfølgelig ikke kun er sket på lavet. Altså, der er et arbejde i det, men det er der, hvor der så sker en masse sjovt også, ikke? Jo. Hvad ved dig, hvordan du har også en virksomhed? Jamen, jeg har heldigvis også ansatte, så det er... Ja. Ja. Så det vælger jeg lidt selv, hvordan jeg vil lave vagtplanen. Ja. Det er jo aftenen, nej, sandsynligvis en stor del. Ja, altså, det er her om vinteren, at klokken 1, der åbnes, så lidt tidligere om sommeren. Så. Men er det så en regulær bar, eller har du også noget spisning? Eller? Det er kun bar. Det er kun bar. Ja. I Aalbæk. Ja. Men du koncentrerer dig så om markedsføring, og er du sådan... Ja, det er jeg. Over i det, man, eller? Ja, det er nok. Det er nok mig, der sådan er primus motor på det, og så sætter tingene i gang. Og, altså, det der var planen fra starten af, det var sådan lidt, at Jesper og Daniel, Daniel snakker om at lave havnefesten, og så Jesper, han kom med ind over, fordi det er altid godt at have en sparringspartner til at høre, hvordan tingene kunne være, og han kunne huske nogle ting fra gamle dage, som jeg ikke kunne huske, og Daniel, han var i hans teenageår dengang i hvert fald, så det tvivler på mig, han kan huske. Så dengang måtte man ikke komme ind i teltet, og så nåede jeg lige at blive gammel nok til at komme ind i teltet, så lukker de det ned. Så nu måtte vi åbne igen, så han måtte komme ind i teltet. Så. Og det er heller ikke noget endnu. Nej. Så det er sådan, Jesper bruger jeg til at høre, hvordan kan vi gøre tingene, og hvad synes du, og Daniel, han sidder på som mere på de økonomiske ting og sager, og har lidt styr på, hvad der kommer ind og ud. Og... Når nu i sådan, hvor svært er det at enes om ting? Altså, når man er tre, så kan der jo hurtigt komme en differencer. Det er ikke så svært, jeg bestemmer. Ja. Der har ikke været noget endnu, synes jeg. Det er tit, der bliver sagt, at det bestemmer nu. Til dels. Så hvis der er et eller andet, man ikke lige, det er sgu ikke altid, man ved noget om alting. Altså. Nej. Så er det tit, det er sådan, det ender. Ja. Og det er jo det, har jeg jo. Ja, sådan en for rimelig instanser, så synes jeg sgu egentlig, det kører fantastisk. Vi plejer gerne at sætte beløber eller procenter eller et eller andet på tingene, sådan at sige, jamen, vi kan godt prøve at tage den her chance og lave det her, men det må maks koste sådan der. Ja. Sådan at man ikke lige pludselig står og har taget en chance til en 100.000 kroner, og så gik det ikke alligevel. Så der skal være rimelig. Ja, det skal det. Så. Men nu er I jo... Har du tidligere været selvstændig? Eller? Ja. Ja. Så I har jo alle tre en idé om, hvad det vil sige at holde budget. Ja. Det, jo, så det kører egentlig rimelig. Hvad skal I gang med nu? Hvad vi har... Ja, men der går jo meget papirarbejde i den lige pt, fordi at havnefesten i Aalbæk skal på plads, og så er der
bevillinger til arrangementer i Jørgen, og Tværstemark er et kæmpestort papirarbejde. Der er både terror, anti, det ene og det andet og tredje, der skal søges, og vagter, der skal sættes ind. Med. Han sidestilles nærmest med Roskilde Festival, sådan i terrorberedskab. Ja, der er de papirer, man får, når man laver Tværstemark, der står, at der er selvfølgelig nogle eksempler på, hvordan man kan lave tingene. Så står der besøgende om dagen 55.414. Og jeg har sådan, hvis der kommer det til Tværstemarked, så skal vi nok have udvidet lidt. Men jeg synes, det er meget at lave for så lidt. Fordi, nu siger jeg så lidt, det er ikke men på den måde, men sammenlignet med Roskilde, så er det meget lille. Men så, I bliver simpelthen, altså I kommer ind i den samme klasse som Roskilde? Ja, det gør vi. Det er jo voldsomt. Det er 29 A4 sider skrevet på en computer, der skal skrives for at lave sådan en. Så der er en del. Hvordan sikrer man en særste marked? Jamen, vi har jo heldigvis Jesper, han er frivillig brandmand, og han ved lidt om brand og sådan nogle ting og sager. Og så har vi en anden kammerat, der ved noget om konflikthåndtering og alle de ting, der har en uddannelse inden for det. Og så er der jo selvfølgelig sparring med politi heroppe med, hvordan kan man gøre tingene, og hvad som siger. Er de vildelige, de venlige? Ja, det er de egentlig. Der har ikke været noget endnu, hvor vi har tænkt, det var træls, nej. Men altså, nej, det har egentlig fungeret ganske fornuftigt, og også med havnefesten sidste år, jamen, det var nemt at søge bevillingerne dertil. Der var ikke så meget i det. De var også interesserede i, at der kom noget igen. Så det var fint. Ja. Eller så må vi hyre lidt professionelt vagtfirma ind. Ja. Det kan der ikke komme et påbud. Jo, det er der faktisk til Tværsted. Ja. Og også til Jørgen. Der skal vi have vagter på. Så jo, det er lige snart, der er det der med alkohol. Så er der nogle strengere krav. Men også netop i det i vores tid, med mange mennesker samlet. Ja, det er altså selv i Sæben har vi jo sat dem så op for, at man skal kunne køre igennem. Ja, lige præcis. Gårdspladser, tåret. Tåret, ja. Men jeg synes stadigvæk, det er meget arbejde for så små ting. Og det er vel også det, som nogle gange kan få sådan nogle iværksætter til at sige, nej, jeg stemmer for besidt. Der er rigtig, rigtig meget papirarbejde. Ja. Jeg har ikke fået det her ud, hvis det var mig. Det har jeg sgu ikke. Det kunne jeg ikke overskue. Det har taget mig af nu. Havnefesten startede vi jo ud med, at vi havde jo egentlig i går trække en konto, der hed 0, til at lægge ud med. Og så prøvede vi at snakke lidt med at søge nogle fonde og nogle midler og noget. Og var op til et møde oppe i Jørgen angående det, og kommer jeg hjem og skal kigge på de papirer her. Og så ringer jeg til Jesper og siger, det må I få nogle andre til. Det gider jeg simpelthen ikke sidde og lave det her. Der var alt for mange papirer, der skulle udfyldes. Så det opgav vi. Og så måtte vi tage risikoen selv. Og heldigvis så gik det sådan. Det gik rimelig, ikke? Ikke noget, vi skal ikke regne vores timeløn ud i hvert fald. Ja, hvad med dig? Har du noget med det her papirarbejde at gøre? Ikke ansøgninger og sådan noget, men regnskab laver jeg så. Nu har jeg drevet forretning i siden 2010, så jeg er ved at være vant til. Men alligevel, der skal jo være noget, der skal holde styr på. Jo. Til at starte, der er vi ikke lige fordelt det ordentligt ud sådan, så der er lidt Jesper, der betalte det hele, fordi at for at vi kunne få en konto. Vi havde noget svært ved at få en konto til havnefesten. Der var ikke ret mange banker, der ville med der. Men så skulle Jesper så knyttes til den her konto, for at det kunne lade sig gøre i hans egen bank. Så var det selvfølgelig ham, der havde nem idé. Så blev han jo nødt til at betale regningerne der. Så der var lidt sådan et kluder i. Problemet med, når man er en nystartet virksomhed, og man har virksomhed i forvejen, nej, når du skal have en konto, så er der nogen, der har siddet i forskellige stillinger og snydt med nogle penge rundt omkring de offentlige penge. Og når man så søger om at få en ny konto, så skal man skrive ind, hvor mange penge kommer der kontant, hvor mange er på dankort, hvad er den omsætning osv. Og det skal man ramme inden for en rimelig marken skal man ramme inden for. Og det var det, jeg sagde til bankdamen. Kan du ikke udfylde den? Du ved lige så meget om havnefesten, som jeg gør.
Jeg aner ikke, hvad der kommer ind. Altså, jeg har en idé om, at der kom 5.000 mennesker. Så det var det, vi udfyldte efter, og det ramte vi så lidt ved siden af med antal besøgende og hvor mange kommer der i kontanter, altså hvor mange kommer der på dankort? Det... Nej. Så man skulle ind til en samtale, hvis man ramte helt ved siden af, så skulle man så forklare, hvordan alle de penge her, de var kommet ind og så videre. Så, men ja. Så man det var i min egen bank, at jeg skulle gøre det. Så det kunne slet ikke lade sig gøre at finde en bank i andet sted. Det betyder ikke, at jeg har noget med det at gøre. Så der var ikke noget. Det har været... Ja, det tog et par måneder at få en bankkonto. Det var næsten i sidste time. Ja. Og vi skulle bruge en konto til dankort og sådan noget. Ja. Så. Og det var ikke, fordi vi skulle låne penge. Vi skulle bare have en konto til at gå ind på. Altså, det kunne ikke... Det burde da ikke være. Nej, det tænkte jeg. Nej. Det var det lige som Britta Nielsen og alle de der ting og sager. Ja, reglerne om hvidvaskning, der gør, at det bliver så besværligt. Ja, så... Men det gik. Det gik så. Ja. Og ikke har nej. Nu er det jo så vist sig, at det kører egentlig godt. Det kører. Ja, det så jo, det... Der altså, bliver et godt flow her. Ja. Vi kommer igennem det år her, tror jeg. Det er vigtigt for os, det er, at vi vil jo gerne have de der små byer på kortene, sådan at, altså som Aalbæk og Tværsted og... Er der flere? Nej, ikke endnu. Ja, Hulsi har vi også, men altså, det vigtigste for os, det er, at man laver noget, som de lokale gerne vil have. Nu havde vi en her den anden dag, der skrev, hun ringede faktisk og spurgte, kan det virkelig passe, der ikke er nogen FIFA-turnering heroppe i Nordjylland, i fodboldklubber eller et eller andet. Og, hun havde søgt, og det var der ikke. Så siger jeg, nej, fint nok, så laver vi det. Og så ringede jeg til Jesper, og så siger han sidder nede på Aalbæk Stadion og har med den at gøre, og han har kalenderen, og så siger jeg, det ledet den der. Jamen, det var det. Jamen, fint så. Og vi har jo højtaler og de der ting og sager, så vi skal ikke ud og investere. Så på den måde, så lå den lidt til højre benet, så siger jeg, jamen, vi kan godt prøve, men der skal komme 10 tilmeldinger i børnene og 10 i de voksne, før det kan lade sig gøre. Og det er der så ved at være nu. Så nu prøver vi det. Den skal vi lige have betalt. Hvad er det? Hvad er det for noget, hvis til at lave FIFA? Jamen, hvad er det? Det er svært at forklare. Det er jo bipspil nærmest, ikke også? Altså, okay. Så sætter vi en 16 kvadratmeter stor skærm op, og noget lyd og lidt lys og ting og sager, og laver, ja, om fra middag til kl. 18, der er der så fra de 7 til 14 år i. Så kan de komme ned og spille og kæmpe, og så er der præmier til vinderne, og det håber vi jo lidt på, at der er en opbakning fra de lokale butikker. Vi har ikke spurgt endnu, men hvordan ikke vi finder ud af det. Ja. Så, men det, du har noget med fodbold at gøre. Ja. Og hvad er det? Jamen, vi har vores lokale stadion. Det passer jeg, altså, som vi simpelthen kan det sige. I Aalbæk. I Aalbæk, ja. Der har jeg været i 20 år. Ja. Så der er heltidsstilling. Ja. Så det er jo sådan. Ja, det må man sige. Ja. Det hedder stadion inspektør, men det er mest vildt. Jeg har spillet fodbold dernede, og det er altid Jesper, der har vasket tøj, så længe jeg kan huske, og lagt det pænt sammen. Og... Det var græs, der gør ind. Ja. Alle sådan ting. Hvad med dig? Er du også spillet fodbold? Jamen, jeg tror egentlig, grund og grund, at vi tre, vi har mødtes på grund af fodbold. Ja. Ellers så kan jeg faktisk ikke lige huske, hvordan det ellers skulle have gået. Jeg er ked af at sige, at måske i værtshus. Nej. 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 Så. Nej, der har... Nej. Nej, for det har nok været nede på stadion, man har mødt det, så... Der var en gang, der var meget liv på stadion. Det blev mindre, men... Og hvorfor er det? Er det ikke de der PlayStation og PC'er, der har taget mere og mere over? Altså? Der er jo ikke altid så mange børn i Aalbæk, som der har været, så det smitter jeg også hen og regne. Men I har jo masser af ting at tale om. Altså, I sidder jo ikke bare og keder jer rent tankemæssigt. Der skal ske noget. Hvad mere har I støbeske? Ikke at det som ligesom eksisterer, men... Jeg har nu stand op i Aalbæk her til efteråret. Hvor vi har fået Flom Chris og Thomas Hart med deres Men's Room. Men's Room, ja.
på deres turné der, så kommer de forbi Aalbæk. Og hvor skal det så foregå? Det bliver, det er, er det noget, der bliver? Det er noget, der bliver. Det er sådan i Skålske. Der er billetter til salg. Men det bliver i Aalbæk Idrætshal. Så det var også... Standard i Aalbæk. Ja, det prøver vi. Det er første gang. Det er vist første gang nogensinde, der er sådan et større stand-up show i, i Aalbæk. Det er spændende. Og der er så lidt af. Ja. Ja, sådan noget i den retning. Men der er jo lang tid nu, så det har vi ikke gjort så meget ud af markedsføringen heller endnu. Så det, det tager vi, når vi kommer hen til det. Så. Men så er der jo sådan nogle andre sjove ting, vi også går og tænker lidt på og pølser på. Ja, jeg har en idé om, at vi, vi skulle prøve at kigge nærmere på en grisefest. Ligesom i de gamle dage med Simon Spies og, og så videre. Men det kunne vi godt se det sjove i. Sejle op og ned i åren og så videre. Ja, så... Og en stik pattegris. Ja, lige præcis. Så er det den tid, som det var. Prøver vi. Så langt er vi ikke nået endnu. Det må vi lige se, hvordan der var lavet. Det er jo ikke så stort by. Det er måske begrænset, hvor mange arrangementer vi kan trække i Aalbæk. Det er, vi har også lidt juleforsk måske i Aalbæk, hvis, hvis vi kan finde opbakning til det. En juleforsk. Ja, det har der jo tidligere været, men den er, ja, den er så stoppet. Hvor længe er det siden, at det er stoppet? Sidste år var der ikke nogen. Og året før var der en knap så besøgt julefrokost. Så, så ja. Hvad vil I så gøre for at gøre det mere besøgt? Hvad kunne I forestille jer, der kunne få folk op på duerne til at komme til en julefrokost? I min verden, så handler det meget om musikken. Altså, man skal have noget ordentlig musik, før der kommer nogen, nogen besøgende. Så, så det der, jeg lægger meget fokus. Og så, så er det jo bare helhedsoplevelsen i. Altså, når man laver et arrangement, at det skal jo ikke bare være, være to musikere eller fire musikere, der står på scenen. Altså, der må også godt være lidt sceneshow og lys og lyd. Og der er sådan, sådan det er en helhedsoplevelse. Så det simpelthen er en ja, så, og nu har vi også på et tidligere tidspunkt lavet en oktoberfest. Jamen det er vigtigt, at, synes jeg, at duene de er i de farver, de nu skal være, og der er pyntet pænt op og alle de der ting. Så, så det, det prøver vi at gøre meget ud af, når vi holder noget af. Vi har et helt koncept i det. Så. Så prøver vi også at få i gang med landpark, computer, party for børn. Okay. Det tror jeg, der er en stor opgave til. Jamen, der mødes vi med forhåbentlig 30-40 børn. Men en dag er der to, måske, og så spiller computer og fuger vores. Ja, det ved jeg, hvordan de gerne vil, så det er kun et spørgsmål. Første omgang nede på staten. Så skal børnene jo selv have deres computer med, ikke? Jo. Det skal de ikke lige til det, vi har lavet her den, i marts måned. Der er allerede et eller andet. Ja, vi har lavet sådan en FIFA 20-turnering. Wow. Det er ikke de siger LAN party, det er bare en turnering, hvor at man melder sig til. Det var det, vi talte om tidligere med fodbold, ikke? Jo. Og der sætter vi PlayStations til rådighed og storskærm og det hele. Så de kommer bare derned. Og og så spiller man sin turnering og, og ser, hvordan det går. Men, men jo, vi har de steder landparty, hvor man tager sit eget udstyr med. Det, det er også noget, vi har kigget en del på. Så. Det har mig og Jesper også lavet før. Hvad noget, vi har lavet i 3-4 år? Jeg kan ikke engang huske, hvorfor vi stoppede. Det er nok grund af alle de børn, I avler. Det er. Okay, så I har virksomhed, og I har familie, børn, børn. Ingen børn der. Ikke en enkelt. En enkelt der. På gule plader. På gule plader. Og så har I alt det andet også. Jamen altså, I må være sådan lidt nogle supermennesker, trods alt. Jeg har fået at vide, at min kone jeg ikke må drikke kaffe, fordi jeg har rigeligt med energi. Så... Ja, og det er derfor, du drikker en masse cola, selvfølgelig. Ja, ja. 200 liter om dagen. Ja. Så får du absolut booster dit energiniveau. Ja. Så der, det er nok simpelthen, at man er trappet til køret. Ja. Ja, det kan godt ske. Det kan godt være, ja.
Ja, fyraften der klokken 22-23 stykker. Ja, så må jeg høre. Hvis man er så heldig. Ja. Jamen, altså, jeg synes jo, det er helt godt. Jeg synes, det er vildt imponerende ved, at vi har jo rigtig, rigtig mange ting på tapetet, og det er jo ikke bare et spørgsmål, vi har. Altså, det er jo rent faktisk en masse ting, der sker, og skal til at ske. Jo. Også, vi kan godt lide at lave nogle ting til vores arrangementer, som måske ikke er så set heroppe i Nordjylland. Altså, for eksempel havnefesten sidste år, der havde vi en champagnebåd, hvor jeg har en kammerat fra Sjælland af, som har et champagnefirma. Og så spurgte jeg, om han ikke skulle på ferie heroppe i det nordjyske. Og sagde, jo, men det kunne de godt. Så de tog en uges ferie, så 3 dage, hvor de ikke lavede noget, og så 3 dage nede på havnen i Aalbæk og solgte champagne. Og lave champagnesmagning og sådan noget. Så ja, så, og i år så har vi sådan noget lidt mere normalt, kan man vel godt kalde det, noget ginsmagning og sådan nogle ting og sager. Så jo, der... Men det var også ved at gå galt med det der champagnesmagning, for den båd, de skulle stå i, den blev påkørt. Ja. Så vi måtte bygge et nye skur til dem. Dagen før... Jamen, vi havde lejet en salgsvogn, kan man vel sige. Og den skulle så komme om onsdagen, hvor vi åbner om torsdag. Og onsdag kl. 12 ringer jeg så til firmaet, vi har lejet den af, og spørger efter, hvor den blev af. Ja, den var altså lige blevet påkørt ned i Randers. Så den var totalt skadet. Nå, og så må man jo være kreativ og så videre. Så kører jeg i trælasten, og så... uden nogen tegning, uden noget, og siger, jamen jeg skal bruge 8 plader og regler og hvad nu det er, så i løbet af en 3 timers tid, så har vi bygget en 4-5 kvadratmeter champagnebåd med til at sælge champagne fra. Så måtte vi jo bygge det i stedet for. Men det gik? Det gik fint. Det var rigtig fint. Der var en masse champagne, der blev smagt og købt måske. Ja, han fik da solgt noget, så jo, det var... Det var sjovt, lidt anderledes. Og folk, de synes meget positivt om det. Sidste år, der havde vi opvisning i motocross. Og over der blev det så en speedbåd i stedet for. Ja. Så vi prøver sådan lige, at der skal komme noget nyt hver gang. En speedbåd? Ja. Som skal lave opvisning? Nej, det hedder en rip. Og det er en lille speedbåd med... 10 passagersæder, tror jeg det hedder, og den har så 800 hestekræfter og sejler 143 km i timen, tror jeg den kan, hen over vandet. Så kan man komme ud og prøve sådan en tur. Så lidt for dem, der gerne vil have et lille adrenalinsus. Altså nu undersøgte vi også med vandski, men bare forsikringen til sådan en, for at få folk ud og stå på vandski, den er jo... ret høj. Så skal de skrive under. Så skal de skrive under, ja. Så fraskriver vi os alt ansvar. Men sådan synes jeg heller ikke, vi kan drive en forretning og sige, at vi har en masse ting og sager, men du må selv om... det synes jeg ikke, men... Og hvis der er nogen, der så ikke kan lide, det går så stærkt, så har vi også en gammel fiskekutter, der sejler ud med folk også. Ja. Ja. Så kan man komme ud og se Aalbæk fra søsiden af. Og det var faktisk meget populært sidste år. Det var rigtig populært, ja. Ja, det var det. Det er sjovt, fordi min Aalbæk har at den emmer jo stadigvæk af fiskeri. Der er alle de her små lysblå det er der. Både, og det er der jo for eksempel ikke i Aalbæk, hvor jeg bor. Nej. Ikke ret meget af det mere, og det synes jeg er så hyggeligt. Men jeg har jo, men der er ikke så meget industriel fiskeri derude. Altså det er, men bådene ligger der, og det er nok mere på hobbyplan derude nu. Det er stort set pensionister, de fleste af dem er dem, der sejler ud der. Det er det. Så. Det er det. Det er det, man forbinder med fiskeri. Det er jo de blå både der. Så. Nå, tilbage til jer. I fisker ikke? Nej. Kun efter idéer. Ja. Ja. Så I skal lave... Nej, I tænker på eventuelt at lave en grisefest. Hvad vil I have bedre til? Nu er det stadig idé. Ja. Og brainstorm, hvis man kalder det sådan. Så altså, vi skal jo have undersøgt, hvordan der lød, det var i gamle dage. Og,
med Simon Spies arrangementerne, hvis man kalder det sådan, på blandt andet Mallorca. Så det er jo ting, vi skal have snakket igennem. Og, ja, der har været en del af dem efterhånden, så... Men det, vi synes, det er sjovt at tage nogle af de gamle arrangementer op igen og prøve at lave dem. Så det må vi se, når vi... Det er ikke sikkert, det bliver i år, men... Det er da i hvert fald noget, der er på tegnbrættet. Ja, det er det. Så. Men nu godt tænke mig at komme lidt tilbage til Tværsted Marke. Hvor langt er I egentlig jeres forberedelsesproces med det? Vi mangler en spiritusbevilling. Ja. Så ellers så er vi sådan set... Den er jo lidt væsentlig. Ja, men den er ikke... Det er det der, vi snakker om tidligere med alt papirarbejdet og så videre. Altså, men det regner I ikke med? Nej, vi har sendt papirerne ind, de der 29 af 4 sider har vi sendt ind, og de er blevet godkendt af, jeg tror hun sagde, politiinspektøren. Okay. Som hun sagde, det var et godt tegn. Så der skulle ikke være noget til hinder for det. Det ser ud til, at vi overholder. Så mangler vi lige brandmyndigheden, men den skulle også være på plads. Der har jeg snakket med dem. Så der burde ikke være forhåbentlig ikke ret meget tilbage men i den. Men det går du næsten som familie brandmænd. Har du været inde over det? Nej. Der er nye regler hele tiden. Ja, det kan ikke. Nej. Så det er simpelthen bare noget, det foregår indfra det. Jamen, jeg tegner en tegning til at starte med, og... Jeg kender reglerne efterhånden sådan rimelig punkt og prikke, så jeg ved, at der skal være så mange centimeters åbning til hver person, og der må maks være antal personer per kvadratmeter og sådan nogle ting og sager. Så det er jo bare tegn, og så send ind, og indtil videre er alt gået igennem, så det håber vi også, det er. Når nu I har sådan nogle festivaler, der er Havnefest, der er Fastemarked, hvor svært er det at få folk til at være med at starte store slagsmål? Fordi det synes jeg ofte... 7-9-13, så har vi aldrig haft et arrangement, hvor der har været ballade. Så det er sådan set... det håber på, at vi kan fortsætte den statistik. Så er det jo fornemt, det synes jeg, det er, fordi det er... Jeg kan da huske, at jeg var på et bejde, hvor der så var noget, der kunne købe slot. Det synes jeg, det var jeg utrygt. Ja. Jeg tænkte, at jeg bare kom væk herfra. Men det er også derfor, at Nordjyllands Politi stiller krav til, at der skal være... Nu ved jeg ikke, hvad det er blevet til endnu, men jeg kunne da forestille mig, at det hedder så, at der skal være en 3-4 vagter ud til Tværstedmarkedet, der skal være der om dagen, og så er vi så vagter på om natten også, bare til at holde øje med det hele. Så sammen i Jørgen, der har vi også fået at vide, at vi skal have... Jeg kan ikke huske, om det var jeg tror, det hedder 1-2 vagter per 300 personer. Så der er sådan nogle standard, de kører med. At, så, og det er jo fint nok. Så, ja, uddannede vagter, og så kommer der lidt... Så har vi så 10 frivillige vagter også. Så, ja, så. Når nogen så har nogle frivillige vagter, skal de så ligesom godkendes på en eller anden måde? Ja, de må ikke kaldes vagter. Selvom jeg også gjorde det, men altså, det er jo kontrollører, kan man kalde dem. Så de går rundt og holder øje og så videre, og kan måske observere, at der er noget derovre, vi skal holde lidt øje med, og så kan de så sige til, at de er uddannede vagter, eller dørmænd, hvad nu man bruger, at der skal vi lige holde lidt øje over. Så på den måde, så er de bare mere de øjnene rundt om. Og så kommer de professionelle, og så kommer de ind og tager over. Så. Det må vi ikke. Man må kun påtage sig et job. Hvis du er kontrollør, så må du være kontrollør. Du må ikke have lov at servere en øl. Eller... Nej. Så det er det, du er sat ind til. Det er det, du skal lave. Så... Ja, ja. Når nu sådan et arrangement, det løber af staten. Hvor er I så henne? Alle steder. Alle steder. Vi havde med vilje ikke sat os selv på nogen som helst ting til havnefesten sidste år, for eksempel. Men jeg tror ikke, der var på noget tidspunkt, vi ikke lavede noget. 25 km om dagen. Ja. Selvom man som sagt ender i en bar, hvor man ikke går ret langt. Ja. Så ja, det var...
søndag aften kl. 18.00 til havnefesten, der fik jeg min første øl. Og den var tiltrængt. Men ellers så gik dagen jo med at hjælpe de frivillige, hvis man kan sige det sådan, foreningerne og så videre med at, hvor skal tingene være, hvor er tingene, hvordan fungerer det, hvad. Der kan også være et kasserbræt, der ikke virker, eller der kan være mange ting. Noget relæer, der går. Ja, ja. Der er strøm, der skal trækkes om. Pludselig så røg alle strømmen til havnefesten, jo. Så der sprang en hovedsikring. Så måtte man jo også være kreativ og låne lidt strøm fra isværket, og for eksempel til havnefesten, hvor strømmen gik, så kender vi jo også mange personer i de små byer, så vi ved, at jamen derovre, der står Brian, han er elektriker. Kan du ikke lige komme ind og kigge, hvad der er galt her? Og så kommer han ind og kigger og hjælper. Så, men det er jo igen, vi har jo et stramt budget til nogle ting og sager, så vi kan jo ikke bare have et firma, der står standby til. Så vi må gøre mange ting selv og lægge mange timer i tingene, men det er sjovt, udfordrende. Men altså til tværs af markedet har vi jo i hvert fald en aftale med en elektriker om at komme og hjælpe med strømmen. Og det er jo også voldsomt stort. Jo. Det kan gå fuldstændig. Ja. Der skal bruges noget, der ligner 250-300 ampere, og der er 100 dernede, så vi skal ud og lege noget strøm og en generator og noget, så det er bedre at lade en elektriker professionel ordne det. Og så håber vi på det. Det virker. Så vi er rigtig sikre på, at det virker. Ja. Ja. Og ved, hvordan vi skal klage, hvis vi tænker, det virker. Ja. Ja, det er også. Men det er jo ikke nemt. Nu kan bare tage Olb i julemarkedet. Der gik strømmen mange gange. Selvom det også er elektrikere, der har sat det op. Så det er svært lige at vide, hvor meget tingene det trækker, sådan helt præcis. Men det er også svært med et julemarked. Der er jo koldt, og de vil jo gerne have varmen, og så kører de alle sammen varmeblæser eller to på, så er det jo svært at vurdere, hvordan tingene skal hænge sammen. Og så jeg har en bud der. Og Dennis, han stod lidt for deres markedsføring. Ja. Så. Ja. Vi vil jo også gerne hjælpe. Og Peter, må vi have lov at kalde ham Oldbæks borgmester. Han har startet julemarkedet op derude. Sidste år var første år. Og der havde de et besøgstal, der hed 8.000 mennesker, tror jeg det var. Det var fint. Men han blev lidt jaloux, dengang vi så laver havnefest, og så er der kom 17.000. Så dengang vi var færdige med det, så kommer han og siger til mig, at Dennis, du skal hjælpe med noget markedsføring her. Fordi hvis du kan lave 17.000 mennesker dernede, så må vi også kunne trække mere end 8, eller hvad det var, til julemarkedet. Så han havde et mål om 12.000, og som jeg har hørt det, så nåede de det. Ja, trods af vejret, det var væsentligt ringere derovre, og det var over 40. Men var det så i telte? Altså der er nogle telte, hvor der er folk, der går ind og så spiser det bad og sådan noget der. Men ellers så er der blevet brugt en masse penge på at lave en masse sådan nogle små, fine skure, hvor sælgeren bliver i. Altså sådan nogle salgsbåder. Ja. Okay. Sådan, ja, hvad skal man kalde dem? Det er sådan nogle 16 kvadratmeter skure med fint tag og plexivinduer. Ikke helt over. Nej, det bliver kørt væk. De står op på kronen op ved Aalbæk Gamle Kro. Så har de lånt hendes have og holder julemarkedet derop. Så det er sådan en rigtig hyggelig julemarked. Hvor mange var der? Der er 17. Der er 17? Af dem, og så er der 4-5 stykker af de mindre, og så er der to telte. Hvor der er der nogle som endagskrammer i det ene telt. Så der blev hele tiden skiftet ud med ting og sager. Ja. Så er der live musik inde i teltet også. Og ja, der er noget for alle der. Det er vældig populært. Og som Daniel sagde før, selvom de ikke var så heldige med vejret, så nåede de stadigvæk deres mål med besøgende. Så jeg tror, de havde 9 regnværsdage i år, ud af de 15, eller hvad det var. Sidste år, der var der 2 regnværsdage, og så tørvejr alle de andre gange. Og så den sidste år, der var det lige modsat. Der var der 2 dage på tørvejr, så regnede det ellers. Ja. Det bliver værre. Der var vi heldigvis heldige med havnefesten sidste år. Der
Der kunne ikke være bedre værre. Hvis vi havde 10 sommerdage sidste år eller sådan noget, så havde vi 4, vi havde nok 6 af dem egentlig til havnefesten, hvor der var... Ja, det... Hvis jeg rykker ned i strømbekanten, så kan der stadigvæk mærker fra havnefesten. Der var fuld sol på alle dage, så det var... Så er det jo simpelthen en succes næsten, ja. Uanset hvad. Alle skulle ud lige snart, det var godt værd. Det var der lige der. Det var fantastisk. Og hvis man tager... skal sige det sådan rigtig positivt, så er det jo også genialt, fordi der var ikke så varmt igen, at folk gad at tage på stranden, men der var for varmt til at være derhjemme, så det passede perfekt til havnefesten, så det kunne ikke passe bedre. Nej, så det kan man jo så krydse en hel masse fingre og tage, og hvad ved jeg, for at det bliver igen i år. Ja. 2 uger i år. Ja, gerne 28 og 29, så vi har tværs til bakke og havnefesten. Ah, nej. Så beskedet er vi nu. Ja. Så Jesper, han har jo med stadion at gøre dernede, for at vende tilbage til det. Og før, da vi var udenfor og på vej ind, så siger han, hov, forresten, der er også noget med en fodboldskole. Kan du ikke arrangere det? Så det kan også være, at vi skal til at kigge på noget fodboldskole i. Det har vi altid stort til igennem DGI. Det kan være, at vi selv skal stå. Det skal vi lige. Okay. Jamen, hvorfor ikke? Ja, jeg tror, vi er bedre til at køre markedsføring. I har jo... Nu har du lige været op og hentet lidt mere morgenmad her. Ja. Og det der med at få tid til at spise, når I ikke har en fuld gang med alt det andet, det er nok ikke det, der bliver... fokuserer så meget på. Jeg tror, jeg tabte 7 kilo. Jeg tabte 8 til havnefesten sidste år på den uge. Ja, selvom vi lever af mad for grillbarn. Lever af, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg fik spaghetti kødsovs, da en dag kom hjem, og så fik jeg en fransk hotdog, og så fik jeg 2 burger på de 7 dage. Det var det, jeg fik at spise på de 7 dage. Så der røg jeg 8 kilo. Og, ja. Ja. Kan man ikke sådan lige fange en hotdog på vejen? Der er heldigvis, når en af goderne vil arrangere, det er også, at dem, man så har til at stå der og hjælpe med madboder og det ene og det andet, og Frederik, som vi laver alle vores arrangementer med, der står for alle maden, jamen han er flink at sige, jamen skal ikke lige have noget? Jo, jeg kommer lige tilbage om lidt, og så har man glemt alt om det mad. Og så bliver klokken pludselig 8-9 stykker om aftenen, og så, ja, så er den burger ikke så sjovt, at du står derovre, så... Jo, man får da lige en pølse med et eller andet. Ja, de fanger på vejen. Dennis, han fik lidt ro omkring klokken 1, der lå hans telefon altid tør på strøm. Så. Altså midt på dagen. Så jo, min telefon blev lavet op 2-3 gange om dagen til sådan et arrangement. Eller så kan den ikke følge med. Men du er primus motor. Det er ikke det, jeg er enig om. Ja, det er simpelthen primus motor. Ja. Ja, det må jeg næsten være. Det er... Jeg er ikke så bange for at tage en chance eller et eller andet, og det er de andre egentlig heller ikke, men... Men I sådan, I stod der på, at man kommer med en idé, så er det, vi snakker om. Ikke alt. Det er nok, det vi snakker om. Men, ja. Ja. Det er nemmere, at det er en person, der har fat i tårne, så vi kommer til at rykke den samme vej. Eller så lige pludselig så forsvinder der et eller andet i mængden af ting. Det, sådan er det jo næsten med ting, altså. Vi har en fjerde mand, der sådan set også hjælper en del til vores arrangementer med noget lyd og lys. Og han er så fisker. Og når de så sejler ud, så har han jo egentlig rimelig god tid. Og han spurgte, om han ikke lige måtte tage over af nogle af opgaverne. Jo, det måtte han da gerne. Så siger han, du kan tage de her bevillinger, det her. Og det sendte jeg så til ham. Og så gik der 14 dage, så skrev jeg, hvordan går det med det? Det tager du bare tilbage. Det sørger du for. Fordi der er så mange regler, man skal sætte sig ind i. Og... Det skal man. Man skal have fokus, og man skal også kunne forstå det, og ikke blive nervøs over det. Ja, det... Det kan man også sætte sig ind i at lære, ligesom sådan noget andet. Ja. Det har jeg ingen intention om. Det interesserer heller ikke dig. Og alt det papir, nu så rig, der er på samme måde. Og så... Jeg har nok af det i forhold til. Det er sgu ikke lige. Så har en kone, hun hjælper lidt til en gang, men så udfylder hun nogle papirer og skriver ind og sender afsted og sådan noget. Så altså nu er det mig, der lægger en del timer i arrangementerne, inden de kommer til datorerne. Jeg kan da godt få lidt skidt ud en gang imellem over, at jeg ikke er så meget hjemme, eller når jeg så er hjemme, så snakker jeg telefon, eller jeg sidder med computeren og så videre. Så det hører man måske lidt på, men...
Det følger med, altså det må hun jo vende sig til, kan man sige. Altså der er jo ikke så mange andre muligheder. Så hvis det er det, jeg gerne vil, jamen, så er det også det man må stræbe efter. Så ja, det vil. Sådan tror jeg også, det er lidt hjemme med Jesper, at selvom vi har gået en hel dag sammen, jamen, så kan vi godt lige snakke telefon en times tid om aftenen, og lige vende verdens situationen, men... Så er der en, der har tænkt på et eller andet. Ja, et eller andet. Så kører det lige igen. Ja. Så der er aldrig rigtig fri? Nej. Men I trives med det, det kan jeg høre. I synes jo, det er sjovt. Og for nogle ting, der sidder i stedet på benene, som er populære. Og det er jo noget, I gerne vil. Lige præcis. Kan gøre noget for de lokale, der er sådan, at... Det gør det også mere attraktivt at flytte til de små byer, hvis der sker noget i de små byer. Det er simpelthen så vigtigt, fordi det er der imod nogen af de små byer, hvor der ikke sker en dyrtid. Det er jo også derfor, de dør ud. Ja, dem, der er heldige, der kan flytte væk. Det er ikke altid, man kan sælge deres hus, altså sit hus i sådan en by. Fordi bankerne, de siger nej til at skulle låne til dem, så... Ja. Jeg må prøve lige høre, at I tre og bare tusind tak, fordi I gad sidde her og tale med mig. Selv tak. Det er et spændende projekt, der I har gang i. Og hvad var det, den hed, den der musikhalløj, I skal have inde i Det hedder Keinstein. Keinstein? Ja. Keinstein? Ja. Det er lidt af en oktoberfest, stemningsmæssigt. Okay. Altså det er bogstaveligt talt, hvor at man må hoppe på bordene. Selv bandet, det første de gør, det er at løber ned igennem alle bordene og op på bordene og spiller guitar og så videre. Så er der ikke også nogle videoer af det på vores Facebook-side? Jo, der ligger også videoer inde på Facebook-siden. Så der er... Nordics Events Facebook-side, ikke også? Den Facebook-side. Ja. Og det er så firmaet Nordisk Event, der laver arrangementerne. Ja, okay. Ja. Jamen altså, ved I hvad? Tusind tak for besøget, skulle jeg lige sige. Vi har jo mødtes her på Café Nødning ude fra Eksam, og det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Og vi taler om det her. Gør vi. Ja, tak. Hold nu lige op. Her kan man tale om ungdom og ikke ungdomssløvsind. Her er det virkelig tre unge mænd, eller yngre mænd, som i den grad har fundet frem til energi og interesse for at yde en hel masse for lokalområderne. Det er jo ikke kun et spørgsmål om, at de gerne vil gøre noget, fordi de synes, det er sjovt. Det er fordi, de rent faktisk synes, at det er vigtigt for lokalområderne, at der sker nogle spændende ting og sager, sådan at der bliver holdt liv i det hele. Og det er jo det, som Dennis Larsen og Jesper Nielsen og Daniel Strauss Christensen, de har haft gang i og har gang i. Og ikke alene har de gang i det, de har også styr på det. Der er bare ikke noget at komme efter. Ingen slinger i valsen her. De er i fuld gang med at lave en havnefest i Aalbæk. Og de har gang i Tværsted Marked, som de har overtaget og skal køre videre. Det er jo utrolig spændende. Og så taler de om julefrokoster. Det har der været julefrokost i Aalbæk, men det kørte så ikke så godt til sidst. Men det har de tænkt, de tre unge mænd, det har de simpelthen tænkt sig at gøre noget ud af at lave om på. De har også interesse for børnene i lokalområderne. De vil gerne have, at der skal være noget fællesskab med dem og også med de voksne. Så der bliver både lavet en FIFA-turnering, og der bliver også lavet noget andet, et LAN-party i Aalbæk på stadion der. Og det er jo noget, I alt sammen nu har hørt om, og som I jo kan følge med i, fordi jeg tror, at i den her sammenhæng, der er der faktisk ret meget, som der er lidt for hver, der er lidt for alle. Der er noget, som alle kan være involveret i på det ene eller anden måde. Går man for eksempel ind på deres hjemmeside, som hedder nordisk-event.dk, så kan man rigtig se, hvad det egentlig er, de har gang i. Og jeg nævnte jo heller ikke, at den her koncert, der hedder Keinstein, der er der både i restaurant Skagen i Hulsig, og der bliver også Jørgen Park Vendier, hvor der er Keinstein. Det er jo noget helt specielt, kunne jeg forstå.
Det første, det er FIFA-turneringen, som er den 14. marts. Og så kommer der Kreinstein-koncert i Jørring den 18. april, og Aalbæk Havnefest den 9. til 12. juli, og Tværsted Marked den 17. til 19. juli. Der får de travlt. De får virkelig travlt der. Der bliver ikke tid til at sove ret meget for de tre unge mænd der. Jeg kan varmt anbefale, jeg synes, det er så livsbekræftende, at unge mennesker, de har sådan en gang i det og ønsker, at der skal ske noget. Og også, at de går ind i det med den viden, at det her, det er altså ikke bare for sjov. Der er en masse træls papirarbejde involveret, bevillinger, der skal indhentes, og der skal snakkes med politi, og jeg ved ikke hvad. Bare lidt som de også nævnte med hensyn til terror. Der er jo en masse regler omkring det nu, som er ret omstændigt faktisk. Så jo, de her tre unge mænd, de har virkelig, virkelig sat gang i nogle ting, og har påtaget sig et ansvar og nogle opgaver, som er ret store. Så jeg kan kun ønske dem held og lykke med det hele, fordi det fortjener de. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg synes også, det er en lille smule prisværdigt, når man tænker på, at både Jesper Nielsen og Daniel Strauss Christensen har hver deres eget firma ved siden af. Deres egne fuldtidsstillinger ved siden af hele det her event-halløj. Hvor Dennis Larsen jo har nordisk event som sin hovedbeskæftigelse, men det er sandelig også fuldtidsarbejde og mere til. Men til sammen, der har de jo saftsus med meget arbejde, og det gør man kun, hvis man ser, at det er noget, man synes, der er værd at lave. Noget, man synes, der er sjovt, noget, man kan se, der batter noget, og noget, man kan se, der har en betydning, ikke bare for en selv, men også for andre. Det er mit indtryk, at de her tre gutter, de er meget, meget interesseret i at få de her projekter til at fungere, til at fungere godt for lokalområdet, selvfølgelig også for sig selv. Ingen tvivl om det, men det er noget, som de mener har betydning for lokalområderne, og det synes jeg er prisværdigt. Jeg ønsker dem en masse held med det hele, og så siger jeg tak til jer, kære lyttere, fordi I har lyttet med, og jeg beklager, hvis der engang imellem har været lidt meget støj i baggrunden herfra, hvor vi sad i Café Nynne inde i Frederikshavn. Men sådan er det, når der er glade mennesker omkring en, og man har valgt at mødes sådan et sted. Og det sagde Susanne Lind Stonville. Optagelsen her var fra den 30. januar 2020. Og husk, at hvis du på grund af støjen for eksempel, eller fordi du kom sent ind i indslaget, ikke fik hørt det hele grundigt nok, så kan du genfinde indslaget her på vores hjemmeside frederikshavnlokalradio.dk.